det går rigtig ondt. Er du begyndt at filme? Yes! Jeg viser det her til klassen. Til body. Oh. You're going down. Adam, lad lige... Hey! Adam, filmer mig. Hallo, Adam, lad lige et stunt lige for. Hvordan? Prøv igen! Jeg fik ikke ordentligt med. Det var sådan en pissegod video. Men lige før så røgte Alexander, og så knækkede han grisen. Så slog Adam sine briller. Så slog Adam sine briller. Ja, det var sgu da også kun en lille hule. Kom nu, lav noget stunt. Okay, hold nu heller. Du bringer uheljakke. Prøv lige vent, jeg skal lige ned og filme det. Jeg er jo ikke tæt nok på. Hold nu kæft, du kan sgu da bare zoome. Nå, men jeg kan ikke zoome tættere på. Okay, jeg prøver igen. Nu er det fint. Ah!